Hej folkens, velkommen til. I dag der skal vi lave en ret, der hedder pizza toast. Og vi starter ud med vores toast, brød, selvfølgelig, vores ost, vores skinke, helst i firkanter. Og så skal vi også have noget oregano, og selvfølgelig vores fine pesto, som giver den her dejlige smag. Det første vi starter ud med, det er at vi sætter toasten på bordet. Men I behøver ikke gøre det på den måde som jeg gør. Jeg gør det bare for at få det til at se lidt mere fancy ud. Og så smører vi vores pesto ud over toastene, som jeg kan se jeg gør. Og bum, så er jeg færdig med det. Og så sætter vi vores skinke på, som passer perfekt på. Og så sætter vi vores ost ovenpå, som I kan se jeg er ved at pakke ud der. Og så sætter vi det ovenpå, og I skal passe på ikke at rive i det. Shit. Og så bliver det også færdigt. Og så sætter vi vores toast ind i ovnen i cirka 200 grader. Og jeg ved ikke hvor meget Fahrenheit det er. Jeg er også ligeglad med det. Men jeg ved ikke hvor lang tid jeg putter dem ind i. Men I skal bare holde øje med det, indtil det ser sådan nogenlunde sådan her ud. Og så skal I putte jeres oregano ovenpå. Og jeg vil komme til at putte lidt for meget ovenpå en af dem. Og jeg prøver at redde det, og jeg nåede at redde det. Er den ikke bare fin? Hold det op. Og så putter jeg det ovenpå en lille fin tallerken, pakket papiret væk, og det her er det endelige resultat. Se hvor glad jeg er for det. Og her er det. Smukt, dejligt. Det smagte mega godt. Hvis jeg selv skal sige det, så vil jeg give den 4 stjerner ud af 5. Det var bare alt for meget tomatpesto jeg puttede ovenpå. Okay folkens, inden jeg lige går, så vil jeg lige sige tak fordi I så igennem videoen hele vejen. Og så vil jeg også sige, husk at like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og så samtidig med, giv en kommentar hvis I gjorde et eller andet forkert, eller et eller andet I ikke var helt tilfreds med at jeg gjorde i videoen. Og så samtidig med, se senere dværgkrise, og fortsæt god dværgkrigsdag.